Så vi, der har været udsendt, vi ved, at der er mange mærkedage, når man er udsendt som soldat. Det kan være fødselsdag, det kan være jubilæer, det kan være mange forskellige ting. Men julen og nytåret er noget ganske særligt. Soldater, der er ude i missionerne, kæmper hver dag med masser af udfordringer. Så det kan være, at man kan glemme nogle ting. Men lige netop jul og nytåret glemmer man ikke. Julen, hvor tankerne går tilbage til familien. Hyggen, anden, flæskesteg, gaverne, mormor, morfar, farmor, farfar, alt det, som vi kender til. Det husker vi. Men jeg husker særligt også nytårsaften. For nytårsaften, når herlebrede, stolte, flotte soldater sidder ude i missionerne, og dronningen toner frem på skærmen. Når hendes majestæt dronningen udbringer en hilsen til alle udsendte, så ser vi, at tårerne, de ofte får frit løb ned ad kinderne. Fordi vi, der har den alder, vi har nu, er blevet gråhåret. Vi har altid set vores majestæt tone frem, da vi var små, da vi blev ældre, og da vi blev gamle. Så det vækker minder om alt, hvad der er derhjemme, hvad man gjorde, da man var helt lille, og alt det ballade, man lavede, da man blev noget ældre og fejrede nytårsaften, men altid så man dronningen og den hilsen, som dronningen gav. Dronningen gjorde mig til storkorsridder den 16. april i år. Tak fordi, at du fremhævede det, landsformanden, fordi det lå mig meget på sinde at have, da jeg skulle lave mit våbenskjold, vores veteraner, soldater i tanken. Mit våbenskjold skulle sende et signal om vores veteraner. Det skulle sende et signal om de hårde krige, vi har været ude i de senere år. Jeg har et håb. Jeg har et håb om, at den ridderhjelm, som er på mit våbenskjold, det er vores ridderhjelm. Våbenskjoldet hænger i øjenhøjden på Frederiksborg Slot i Ridderkapellet. Så jeg har et andet håb. Om 30 år, om 70 år, måske om 100 år, når der kommer gående en lille familie rundt på Frederiksborg Slot i kirken, så vil de kunne se våbenskjoldet, hvor den lille purk siger til far eller mor, hvorfor er hjelmen i stykker? For det er der ingen af de andre, der er. Så håber jeg, at mor og fader kan sige, det er den, fordi vi havde engang soldater, der var ude i hårde krige. Det gjorde ondt, da de var ude i krigen. Jamen, den er jo ikke helt ødelagt. Nej, det er den nemlig ikke. Og nu kommer mit håb. Det er den ikke. Fordi Danmark ville bevise, at vi tog ansvar for sårede, skadede soldater, deres pårørende. Det skulle ikke være soldaterne, der skulle bevise, at de var sårede eller skadede. Nationen tog det ansvar, der skulle ligge på deres skuldre. Når jeg står her i dag og ser gamle klassekammerater, gode venner, nogen, der har været ude i hårde krige, så er jeg stolt over at stå her i dag. Jeg er stolt over at modtage medaljen. Jeg er stolt over at se, at jeg skal modtage det samme med nogen, der betyder noget for mig.